Lad mig vise dig, hvordan hjemmesiden virker. Altså, intentionen med My Best Treat er at samle alle de bedste behandlinger, så vi alle sammen kan få glæde af hinandens gode erfaringer. Her er der ikke nogen eksperter. Du er eksperten. Så du må meget gerne bruge et øjeblik på at overveje, om du har prøvet noget, som virkelig var godt. Altså, det kan være en god speciallæge, det kan være en god yogainstruktør, eller en dygtig coach, eller en virkelig god ansigtsbehandling, eller en, som simpelthen bare fikset din dårlige ryg, eller din allergi, eller dit barns kolik. Når du klikker på anbefal behandler, beder vi dig først om at logge ind. Og det er simpelthen for at sikre os, at alle anbefalinger er sande og ærlige. Hvis du er på Facebook, kan du bruge dit Facebook-password til at komme ind, eller du kan signe ind med dit navn og din e-mail. Du anbefaler ved at skrive behandlerens navn, e-mail og ved at tilføje alle de ting, som han eller hun har hjulpet dig med, som for eksempel allergi, eller astma, eller ondt i ryggen, eller migræne. Og så skriver du et par ord om, hvorfor du synes behandlingen var god. På et tidspunkt, når vi alle sammen har anbefalet, vil vi kunne finde de bedste behandlinger herinde. Så hvis du har et problem, kan du søge på for eksempel piskesmæld, eller migræne, eller ondt i ryggen, eller stress. Eller du kan søge på en bestemt behandlingsform, hvis du leder efter den bedste yogalærer i byen, eller den bedste massage. Du kan også se på top 10 behandlere i dit område.